Den her video er sponsoreret og betalt af magkabler.dk, alt hvad du har brug for at tilbehør til mobiltelefoner, gaming og alt det der andet gejl og gøjl, du nu kan finde. Der er link nede i beskrivelsen. Brug rabatkoden JesperTheDane og få 15% rabat på dit næste køb, og så ses vi i videoen. Peace! Jamen, god dag, mine damer og herrer. JesperTheDane her, og velkommen til en podcast. En podcast, som om den bare er sådan random, selvom den også var sidste uge. Og dagens gæst, det er Lasse Rist. Goddag, Lasse. Hallo, hallo. Velkommen til. Tak, tak. Og jer, der har fulgt min kanal i længere periode, ved godt, hvem Lasse er. Lasse, han er ham, jeg hele tiden skulle lære, hvordan man skød i Island Life. Og... Hvad er du? Prøv at se fra, det var ham, der sjælte alle kødsene, det er sådan en anden sag. Snakker vi ikke om. Nå, men ja, som sidste uge, så er det jo sådan set bare, at jeg stiller dig nogle spørgsmål, som jeg har fået gennem tiden, men fordi jeg ikke gider at blive ved med at sidde og kaste op min egen historie, så får folk også lidt at vide for din historie. Yes, yes. Så den første, det er jo, ja, som jeg også skrev til dig, du stopper med at lave YouTube. Hvad var grunden til, at... Nu sagde du godt nok det der med dårlig internet og sådan noget, men havde du også sådan lidt mistet lysten til det, eller var det bare på grund af internettet? Det var en blanding af, jeg havde lort internet hernede på dejlige Lolland, og så, at ja, blev lidt ældre, og havde noget skole, jeg skulle fokusere lidt mere på. Så ja, så lavede de jo stadig YouTube, så jeg kunne stadig sådan være en del af noget content, hvis man kan sige sådan. Så ja. Det var bare lidt det hele, der... Det er jo ikke sådan, fordi jeg den ene dag til den anden besluttede mig, nu gider jeg ikke mere. Det er sådan set bare, det skete bare ikke, at jeg lige pludselig ikke sådan rigtig fik lavet mere. Ja. Ja, fordi det var jo sådan, altså grunden til, at vi sad og tænkte, du måske havde mistet løsningen, det var, at du havde det med, lige pludselig så forsvandt du, og så... Ja, det var en periode, hvor jeg begyndte at spille noget Arma 3 Live, hvor jeg bailede, ja. Ja, ja det var sådan, så var du væk i 4 måneder, og så lige pludselig en dag, så lukkede vi på Teamspeak, og så var du på igen. Så sådan, nå, hej Lasse. Ja, jamen, det var... I gad jo ikke spille Arma 3 Live med mig. Så måtte jeg jo bare lade den selv. Ja, det er rigtig nok. Det var jo også, altså, det var jo også nogle engelske communities, jeg spillede på, så kan man også sige, det var ikke det, lige min mest IC-base. Det var nok ikke lige til det engelske... Ja, det engelsktalende. Nej, altså man kan jo sige, at da vi spillede Island Life, der var det også engelsktalende. Oh, ja, men der kørte vi jo vores jargon på dansk. Jeg tror, problemet lå mest i også det der med Arma 3. Der var de nemlig begyndt at lave de der regler med, at du måtte ikke sidde og snakke på Skype for eksempel samtidig, når du så spillede. Ja, ligesom metagamet. Præcis. Og det ødelagde det jo, fordi når vi så alle sammen var for eksempel politibetjente, så kunne vi ikke sidde og snakke over politiradioen med 20 andre mennesker. Ja, præcis. Så, men så var der også det der med, netop som folk de spurgte, om du havde mistet interessen. Der var nemlig mange, der skrev, jeg ved ikke hvorfor de spurgte mig, jeg ikke spurgte dig, men de skrev blandt andet der med, hvorfor du slettede alle dine videoer. Det fortryder jeg til gengæld også, for at være helt ærlig. Altså, jeg ved ikke, hvad der gik igennem mit hoved dengang. Nu hvor jeg ser tilbage på det, så fortryder jeg faktisk lidt, at jeg har været slettet dem. Jamen altså, at jeg måske har gjort dem skjult, det havde været noget, men jeg deciderede bare slettet hele lortet. Det var sådan en aften, du bare sad og tænkte, jeg ved ikke, hvad fuck jeg tænkte. Jeg fortryder det, for at være ærlig. Nå. Altså, jeg vil da sige, jeg synes også, det er lidt ærgerligt, fordi at der var der nogle ting, hvor man, altså, hvor man ikke selv fik det optaget. Det jamen, var meget sjovt at se igen. Altså. Fucking griner en stund en gang imellem, altså, at se tilbage på. Ja, jamen, præcis. Altså, vi havde jo sådan en periode på non-stop 3 år, hvor vi bare sad og spillede. Så, ja. Men når man så kan vende tilbage, nu ved jeg sikkert, om dit internet er blevet bedre, men om du nogensinde har siddet med tanken om sådan at prøve at starte op igen. Altså, internet ikke er blevet bedre, men altså, jeg ved sgu egentlig ikke, om lysten og tanken er der, jeg ved jo ikke, hvad det er. Og ærligt, så ved jeg det ikke, om det kan komme i fremtiden. Måske ikke. Altså, man kan jo sige, Jonathan har prøvet at lave den der, hvor han ligesom genskabte sig selv. Ja, men det er rent, han laver jo ikke rigtig, altså, han lavede jo bare en ny kanal der, hvad fanden hedder hans nu egentlig? Hedder den egentlig The Cat Goat, eller hedder den egentlig hans rigtige navn nu? Jeg mener, det var Cat Goat, det var den nyeste, han lavede. Ja. Men er der ikke noget med, at han er begyndt at... Ja, han ikke en video op med noget video eller andet. Så lidt mere sådan, jeg kan sige, ikke så meget gaming-relateret, jeg kan faktisk ikke. Jo, altså den sidste, han lavede, det var vist et review af... Det er rigtigt, ja. Det var sådan, det var.
Men det var også lang tid siden, han lagde den om. Ja. Men han har jo så også været direkte ud at sige, at han gider bare ikke mere. Nej. Han vil gerne være med på YouTube igennem vores andres kanaler, men han gider ikke det der med at skulle sidde og redigere. Og... Det er også det tager, det er jo ret tidskrævende. Altså... Det er det. Det tager meget længere tid, end hvad folk regner med. Ja, ja. Altså, det er ikke et, altså, et hyggejob. Eller, jo, det er det, men det er ikke, det kommer ikke bare af sig selv, sådan nogle videoer. Nej. Det tager lang tid at filme, og så skal du også redigere, og du skal sidde på at rendere, og så skal du uploade det. Og... Ja, det, altså, det er det, man godt kan mærke forskellen på, folk ikke rigtig ved. Sådan, når man, hvis man gerne vil lave, fordi du har netop sat sådan op til en video, men hvis man gerne vil lave en video, som folk rent faktisk gider at se på. For jeg kunne sagtens bare optage, altså jeg optager, når jeg så spiller GTA, tror jeg, optager 3,5-4 timer, som jeg så skærer ned til en 10-15 minutters video. Ja, du er også begyndt på det der, så førhen, der var det meget, hvor vi bare lagde sådan fulde klips ind, men du er begyndt også det der med at ligesom klippe ned til sådan nogle highlights, ikke? Jo. Altså, det er fordi, jeg har det meget med, at jeg ved selv, når jeg sidder og ser videoer, jeg havde det der med at skulle sidde og se for eksempel en anden, der skal køre fra Midtby op til Sandy Shores. Altså, det er der ikke nogen, der synes, det er sjovt at sidde og glo på. Nej. Jeg gør ikke i hvert fald. Nej. Helt enig. Og der er det vel også den der, jamen, hvis man ikke selv synes, det er sjovt, så vil ens publikum vel heller ikke synes, det er sjovt. Hvis jeg på en måde kan man også sige, YouTube, der er også ændret så meget. Der er ikke så meget gaming-relateret på den, synes jeg, sådan, er rigtig populært mere. I forhold til dengang, vi startede, der var der jo meget gameplay i forhold til, hvad der er nu. Det er rigtigt. Det er helt rigtigt. Altså, det kan man også se på mange af de store danske altså. Gaming-youtuber, de får næsten ingen views. Men det er lige så meget, jeg tror ikke, det er så meget, at det er gaming iblandt publikum, der ikke er interessant, men jeg tror også, det har meget at gøre med den der nye YouTube-algoritme, de har lavet. At gaming bliver bare decideret ikke vist særlig meget mere i de der foreslåede. Ej, præcis. Fordi det kan du også se på amerikanske YouTubere. Altså tager man Markiplier, der har 24 millioner subscribers. Han har 1 million views per video, og det er jo ikke særlig mange, taget i betragtning af, hvor meget. Altså hvis du også går ind på hot lige nu-listen, så tror jeg, jeg næsten ved på, at du ikke kan finde en eneste sådan rigtig gaming-video. Ja, skal du i hvert fald langt ned, og så er sådan, at man aldrig har hørt om. Jamen, præcis. Men så hvis man ser sådan lidt baggrund, nu ved vi sådan lidt, hvorfor du ikke laver det mere, men... Da du startede med YouTube, hvor lang tid siden er det, du startede, og sådan, hvornår, eller hvordan kom du ligesom ind på YouTube? Jeg tror, det var i 2012 eller 2013, eller sådan noget, da jeg fik min computer, eller købte min computer. Sammen med nogle kammerater, jeg spillede Xbox med, hvor vi havde set det der Island Life, det synes jeg var meget sjovt ud. Og generelt bare Arma, sådan, at det så mega fedt ud. Så begyndte jeg at spille, det var så lidt alene faktisk, jeg spillede noget Island Life, hvor jeg så mødte... Jonathan, som der, jeg tog ham som gissel, og lige gik måske et kvarter og 20 minutter, før det gik op for mig, okay, han kan faktisk tale dansk om her. Så begyndte vi faktisk bare at snakke sammen, og blev pludselig sådan inden, altså, venner derigennem. Og efter en tid, så fandt jeg ud af, at han havde en YouTube-kanal, og det var meget sjovt også at prøve at starte op på det. Så startede jeg op med, jeg tror, min allerførste video, det var LSPDFR, eller fandt LCPDFR, altså GTA 4. Hvor jeg lavede den, startede med at lave en masse videoer af det, og så begyndte det på lidt Island Life også, og lidt andre spil og sådan noget, hvor mig og Jonsen ville spille sammen. Og så en dag, der tror jeg bare, jeg kørte igennem YouTube, og så fandt din kanal, hvor du har lagt nogle Island Life videoer op, og så en privat besked til dig, og hørte, om du var interesseret i at lave nogle videoer med. Jeg tror faktisk kun, jeg havde lavet en Island Life video, da du skrev til mig. Nej, men det kan godt passe. Fordi jeg mener, nummer to Island Life video, der er I vist allerede med. Er det? Sjovt. Fordi at jeg kan huske, at jeg sad og optog en video, og den var på engelsk. Fordi jeg nåede lige at joine en server, så blev jeg kidnappet. Ja, den kan jeg godt huske. Og så tænkte jeg, ej, okay, et par dage efter, så tænkte jeg, okay, nu prøver jeg at joine en til server, og hvis det samme sker, så gider jeg ikke. Og så var det faktisk, imens jeg sad og ledte efter en server, så jeg den der besked fra dig af. Sjovt. Og tænker, okay, fint nok, hvis der er nogle andre danskere, der sidder og spiller, så er det nok lidt sjovere, så tænker man ikke så meget over, at man bliver kidnappet og sådan noget, og så sidder man og spiller sammen med nogen. Præcis. Og ja, så sidder vi herinde 6 år efter, eller hvor lang tid det er. Desværre. Ja, det er godt. Ej, men det er også, altså, når jeg tænker tilbage, nogle af de sjoveste gaming-øjeblikke, det var fandme Island Life, når vi sidder. Ja, helt 100. Det var kraftigt. Det, altså, det fede ved Island Life, det var bare, det var så uforudsigeligt. Du aner altså hver gang. Hver aften man joinede, så anede du ikke, hvad der ville ske. Om du var ude i røgenbank, eller om du var striser, eller om du var selve striser, eller altså...
Ja, og specielt måden vi, altså der var mange, kan jeg huske, der stiller spørgsmål med, om vi planlægger hver video. Og der var det sådan, nej, vi mødtes på Skype, og så sagde vi sådan set, og sådan, hvad har vi lyst til i dag? Skal vi være politi, eller skal vi fuck nogen op? Ja, præcis. Ja. Det er genialt. Og så endte det som regel med, enten så var vi politi, eller så kidnappede vi politi. Ja, præcis. Så der var faktisk ikke særlig meget planlægning i, når vi lavede noget. Jeg tror også, det er det, der var med til faktisk at gøre, fordi at inden, altså vi spillede jo Island Life, før det blev stort i det danske community. Nogensinde blev sådan rigtig stort Island Life dansk. Jamen det er det. Altså der var ikke særlig mange, der var, altså jeg kan huske, jeg fik tonsvis af beskeder fra folk, der spurgte, hvad for et spil det var, vi sad og spillede. Ja. Der var ikke rigtig nogen, der kendte, da vi startede med at uploade Island Life. Ja. Og jeg tror også, det var, fordi det var Island Life-videoerne, der gjorde min kanal, den sprang i luften lige pludselig. Altså jeg fik jo... Ja. De første 1000 subscribers, jeg fik, fik jeg jo en måned efter, jeg havde uploadet de første par Island Live-videoer. Ja. Altså, dansk roleplay, det var først rigtig blevet stort her ved 5M-tiden, synes jeg. Altså, det er sådan, først nu, det blev rigtig stort. Ja, fordi man kan også vende om at sige, at, altså, jeg tror, det begyndte at komme op der, der er sådan nogle som Campfire og sådan noget, startede op. Ja, det begyndte lidt, i Arme, det er rigtig nok. Men det var også fordi, det var de danske, jeg tror, folk havde lidt, fordi på de amerikanske, for eksempel i Island Life, der tænker folk ikke lige så meget over, det her, det skal være 100% roleplay. Det skal være roleplay, men det må godt være lidt overdrevet roleplay. Ja. Og jeg tror, det er sådan, at der var helt nyt i Danmark, det var det der med, okay, nu laver vi en server, hvor man rent faktisk kører roleplay. Altså, du laver ikke noget, du ikke vil lave i virkeligheden. Ja. Og det var først i slutningen af Arma 3, starten af 5M, at det ligesom kom ind. Jamen, helt enig. Hvad så med hensyn til det med at være på YouTube? Savner du sådan de der interaktioner, du havde med dit publikum på YouTube? Altså besked, og nu snakker jeg ikke om de der mennesker, der løber efter og siger Island Live, hvor ofte, Jesper, Lasse, Jonathan. ikke lige dem, men sådan dem der skrev comments til dig og sådan nogle ting. Jamen, altså, det var altid hyggeligt at altså, se folk altså, skrive kommentarer på ens content. At de enten værdsatte det, eller havde noget konstruktiv kritik, som man kunne tage videre. Så også yder mere, altså, jeg kan huske en gang, jeg havde sådan en seer Skype, hvis man kan kalde det, hvor folk de ligesom kunne adde mig, og så kunne man snakke en gang imellem, og det var skidehyggeligt, og jeg ved da også, du har da også haft en teamspeak, hvor folk bare kunne joine, og hvor vi har haft nogle stykker, jeg ved ikke, om du stadig snakker med dem. Jeg kan i hvert fald huske Tobias i hvert fald, ikke så længe siden, jeg har hørt til ham i hvert fald. Ja, jeg havde den der Jesper, der er en fan Skype. Jamen lige præcis. Den var også bare kaos til sidst, og sådan noget. I et opkald sad der 32 mennesker, det var bare, kæft, det var kaos, mand. Jeg kunne sige til 32 mennesker, at man ikke skal snakke i munden på hinanden. Ja, det er lidt svært. Men den der teamspeak, du lavede, den var meget fed i Minecraft-dagene, hvor vi også bare sad og hyggede med seerne og spillede med dem. Jamen, det var også en lidt anden måde, og synes jeg, det var det, jeg godt kunne lide ved den, fordi det var ikke det der med, at folk, de sad sådan, okay, så konstant joinede de bare et eller andet, der kun var åben en gang om ugen eller sådan noget. Her der var det faktisk, jamen, der var ikke noget med, at vi var YouTuber, og de var subscribers. Der var det sådan, alle sammen sad og spillede sammen. Jamen, præcis. Og det var faktisk, det var meget sjovt at lave den der, hvad kan man sige, den der forskel på det. Det problem, jeg havde med det, og grund til, at jeg ligesom blev lidt ud i det, det var, at folk kun joinede serverne, når det var, vi var på. Mm. Når vi ikke var på, så gad folk ikke join serverne. True. Og der havde det sådan, at jamen, det er jo ikke det, der er mening med community. Nej. Community, det er jo, at alle snakker med hinanden. Og så når vi så kommer på, jamen, så er det jo fint nok, men vi skulle ikke være grunden til, at de kom på. Jamen, præcis. Og det tror jeg er død lidt ud af. Ja. Hvad så er det mest mærkeligste, du har oplevet ved at være YouTuber? Åh, ja, der har jeg en lang og god historie. Jeg ved ikke helt, om jeg skulle... Det var bare... Jeg kan bare huske, der var en, som der var... Emil, som også, han var det hovedet, vi mødte ham, det kan jeg ikke huske. Altså fordi, Emil, Onesin, altså, eller? Ja. Hvordan var det, vi mødte ham? Det kan jeg ikke engang huske, det er også lige meget. Jeg bare husker, der var et eller andet tosse, som der blev ved med at beskylde mig for, at jeg har stjålet hans bedste ven. Og skrev på alle mine videoer, og skrev til mig på alle altså medier, og selv flere år efter, der mødte jeg ham åbenbart in-game i Island Life. Jeg vidste jo ikke, det var ham. Jeg var sådan, kan du huske mig? Det er dig, der har taget Emil for mig. Ja, det var fuldt, altså seriøst, det var det mest fucked up, jeg har prøvet. Det tror jeg ikke engang, det tror jeg aldrig, som du har fortalt mig.
Jamen, det kan godt passe, jeg ikke har. Altså, det var mig og Emil, vi har snakket fucking meget om det. Det var også nogle år siden, han sidst har givet lyd fra sig, men det var fucked up. Jeg tror, ja, Emil, der er, at jeg kender gennem dig. Ja, men jeg kan ikke huske, hvor fanden jeg lærte ham at kende, om det var igennem... Men jeg der kan kan man også virkelig ikke sige, huske det. altså, Emil, han var også, i hvert fald efter hvad jeg forstod, når vi har siddet og spillet, så er han sådan en, jamen, han dukker bare lige pludselig op. Ja, men han har jo aldrig været en del, han har aldrig spillet, altså roleplay, han har aldrig spillet Arma, og han har jo ikke rigtig Nej, været men det med er i nemlig, 5 det har Elements, mere været altså. sådan noget Når GTA Online, så har vi vi har lige spillet siddet GTA sådan, vi... Online, eller Insurgency, eller Ja, så har vi ES, lige og sådan skrevet noget. på vores Messenger-gruppe der, hey Præcis. Emil, vi mangler lige en ekstra, er du på, eller hvad? Det er mere sådan nogle, han er bare sådan free rider, altså freeloader. Han kommer, Freeloader. Nomad, eller hvad fanden han hedder. Hvad med nu? Nu ved jeg det jo godt, men det ved folk jo ikke derude. Hvad får du tiden til at gå med nu? Jamen, jeg er værnepligtig PT i Beredskabsstyrelsen. Og er snart færdig her om halvanden måned eller et eller andet, og så vil jeg gerne flyve for redden og en, et eller andet at lave, det ved jeg så ikke nu. Du vil ikke fortsætte inden i... Jo, men jeg skal lige have en pause fra det. Det er i hvert fald en ting, jeg er overbevist om lige nu. Har Det du er også så lige gjort rådet dig nogle derfra. tanker om at flytte et sted hen, hvor der er bedre internet? Altså, min plan det er at flytte til Sjælland et eller andet sted. Sydsjælland. Okay. Det omkring, det passer fint for mig. Fair nok. Hvad med hensyn til, altså hvor tit spiller I stadig ikke? Fordi nu er der ikke rigtig nogen af jer, der optager længere, men... Fordi jeg har det sådan lidt, at så fandt man noget andet, hvor man så blev man en del af det community. Ligesom du gjorde med Arma 3, da vi andre fortsatte Arma Live, for eksempel. Så har jeg gjort det meget med, nu er jeg jo blandt andet blevet medejer af Sky Universe, og selvfølgelig spiller jeg meget derinde. Er der noget sådan, fordi jeg kan da godt, altså jeg har fået nogle rigtig gode venner herinde, og vi spiller også sammen og sådan nogle ting, men jeg har ikke rigtig haft den der følelse af, ligesom vi havde, når vi spillede Arma Live. Den følelse har jeg aldrig fanget igen, når jeg så spiller med nogen. Jamen, det har jeg heller ikke endnu. Men altså lige pt, der er, altså nu spiller jeg jo ikke alverden, så nu er jeg jo kun lige hjemme i weekenderne jo, og spille. Og der, altså nu er jeg lige blevet medlem af der Platoon of Danes, noget Arma 3 Milsim, og hvor Knud han også er medlem. Ja, der har jeg også været med. Præcis, så vil jeg lige prøve at give det et skud. Og nu er jeg jo også inde på Sky Universe som EMS, hvor jeg har ikke fået været på så meget hele tiden på uger, men jeg satte på at være lidt på her i weekenden. Ja. Det er sådan lidt, så spiller jeg lidt CS en gang imellem med Prime eller også Knud og nogle andre kammerater. Altså, jeg synes, det jeg godt kan lide ved Platoon of Danes, det er, at de har et rigtig godt sammenhold. Den eneste grund til, at jeg sådan, som regel er gået død i den, det har været, fordi at der er ikke rigtig noget nyt hver gang. Nej. Altså, det er måske et nyt map eller en ny mission, men der er ikke noget nyt. Nu har jeg ikke prøvet at være med derinde, altså nu, jeg blev meldt dem for 2 uger siden, men så har jeg så ikke haft mulighed for at spille de der dage, det har været, så videre. Men altså, jeg har fået fortalt, at de spiller jo sammen med, er det 30 eller 40 nordmænd, som der også er med, og 10 amerikanere, som der også kører deres deling. Og ydermere, at vi også er en god håndfuld danskere, ikke? Så det er lidt Og så mere... de har slået sig sammen en masse. Ja, lige præcis. Det er lidt større skala lige nu, end hvad det har været de tidligere Milsim communities, jeg har været en del af. Hvor altså, det det bare lyder er... både fedt, men samtidig heller ikke, fordi altså, det, jeg godt kunne lide ved det, det var jo, at det var den der tætte sammenholdet gruppe. Ja, men det er det også, altså det er fordi, jeg mener, at nordmændene, de kører noget, jeg tror, de kører noget panser, som, altså der er panserdivision for sig selv, og så amerikanerne, de er logistik, mener jeg. Og så er der så også danskere, som der så er infanteri, ikke? Okay, god. Vi er stadig opdelt, så vi er ikke i samme deling. Nej. På det, i større aspekt, så er det nok lidt federe, at når sådan... Altså, når der så er brug for noget ekstra support, så er det sådan nogle nordmænd, der kommer ind med kampvogne, eller hvis vi har brug for noget ekstra materiale, så skal vi tage kontakt til amerikanerne, som så kommer ud med smider drops og sådan noget, ikke? Så det er jo. Ikke bare, det er ikke bare spawned ind, for eksempel. Der er faktisk nogle mennesker bag det. Ja, det er meget hvor, fedt. Jamen, det er det. Eller det tror jeg, det håber jeg i hvert fald. Nu skal jeg prøve første gang her på søndag. Får du se, om det virker. Ja. Cool. Hvad med til folk, der sidder og tænker, at de godt kunne tænke sig at starte på YouTube? Har du nogen råd sådan, til, hvad de skal gøre, hvad de ikke skal gøre, hvad du selv har oplevet, hvor du så tænker, ej, det der kunne jeg godt have gjort bedre? Andet end at slette alle sine videoer i en random rage. det er fucked up i hvert fald. Det skal I ikke gøre. Det kommer I til at fortryde. Hvor mange videoer var du oppe på? Du var da oppe på en god del, var det ikke? Det var der mange, men
Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænkte. 400 eller andet. Det tror jeg. Altså, jeg kan ikke det rigtige tal, men det var en håndfuld. Det var nok til, at det var lidt nederen nu i hvert fald. Eller så er der ikke andet at sige, bare, altså, hvis du skal lave det, som man har lyst til, der er ikke nogen grund, fordi folk kan tydeligt mærke, hvis man ikke brænder for det spil, som man sidder og spiller, for eksempel. Det har jeg lavet nogle videoer med, og det bliver jo heller ikke særlig skide godt velkomst, kan man sige. Ikke? Det finder man hurtigt ud af. Så er det bare at tage dag for en dag. Altså, det kan godt være, at man ikke får så mange subscribers fra dag til dag, per video og så mange visninger, men det er ikke det, der er det vigtigste. Jeg skal lige hurtigt tage en pause. Yes, Det er telefon, der ringer. Telesælger. Yes, jeg er tilbage. Cool. Jamen, nu sidder du også og nævner det der med netop spil, hvad du har lyst til og sådan nogle ting. Ja. Og det er nemlig også noget, der godt kan pisse mig af, kan jeg godt mærke. Det er en gang imellem sådan... Altså, så oplever der et eller andet, et helt andet spil, som er et super fedt spil, men ja, måske får 100 views, fordi der er en, folk sidder og tænker, men det kender jeg ikke, så gider jeg heller ikke se det. Ja, ja. Eller så er der folk, der lige klikker ind, og så den eneste kommentar, det er den der, hvornår kommer der mere GTA? Det er rent nok, fordi det sekund, du... Altså, det man startede sit, kan man sige, kanal på. Jeg startede med sådan altså LCPDFR og Island Life. Så er det svært at lægge gameplay video ud af et singleplayer spil for eksempel. Det bliver ikke lige så godt, altså det er ikke taget lige så godt imod. Nej, men det er jo det er netop det, jeg synes, der er ærgerligt, fordi at altså jeg har det sådan lidt i hvert fald givet det en chance. Ja. Fordi der er mange, der sidder og skriver sådan, altså nu har jeg oplevet for eksempel et afsnit af Green Hell, som er et super fedt survival-spil. Ja. Virkelig fedt. Virkelig godt lavet. Alt i det, det er ren og skær survival. Altså alt, der er i den jungle, kan slå dig ihjel. Lige fra iler til, du ikke spiser, til det regner, og du bliver syg. Altså alt kan slå dig ihjel. Ja. Men det har bare ikke rigtig fået nogen views. Ja. Og der kan jeg godt sidde sådan lidt, okay... Det synes jeg sgu er lidt ærgerligt, taget betrang af det, så gennemfører det spil, og så fordi der ikke er stok GTA foran, så gider folk ikke se det. Jeg tror bare igen, det tilbage til det der med, at GTA for tiden, så tror jeg bare heller ikke sådan single player gameplays, det er så skide populært mere. Altså, nej, det er sgu bare ikke det. Altså, folk de vil gerne se noget high-paced vlog, eller et eller andet challenge, eller ja, hvad fanden, hvad end der ligger på hot lige nu, altså. Det er næsten hot lige nu, der dræber hinanden. Præcis, det er næsten hot lige nu, der faktisk det er, hvad fanden. Men det er også, jeg føler også bare sådan lidt, at det er en sell-out at gå efter det, der er hot. Altså sådan, for eksempel, altså jeg kunne sagtens uploade Fortnite-videoer, og få 1000 views og views, men det spil siger mig ikke en skid. Nej. Jeg vil ikke have det sjovt, når jeg sad og spillede det. Nej. Så, mand. Men altså, det er jo at vende tilbage til alt andet. Så kan man tage fidget spinner videoer. Altså, en anden fucking grund, så fik en person, der havde 100 subscribers, fik 10.000 views, fordi han uploadede en video med en fidget spinner i. Altså. Så bare tænker, hvad fanden sker der? Altså, men, jeg er næsten lyst til at sige, at hvis du gerne vil tjene mange penge på YouTube og være en af de kæmpe store, så skal du næsten være sell-out. Altså, ja, det er sgu lige før. Uden at træde. Altså, selvfølgelig er der nogen, som der er pisse talentfulde og dygtige, som der også... katters kram, men der er også mange, som der bare, ja, ikke er så skide dygtige, som får lidt for mange views, synes jeg. Det er der, 100%. Altså, nu har jeg været så heldig, at nu tjener jeg nogle penge på en video, fordi jeg har fået nogle sponsorater her. Det her er faktisk det allerførste afsnit, der bliver sponsoreret af en af mine helt nye sponsorater. Nå, okay. Så de sender mig noget. Det er et gaming hjemmeside noget, så de sender mig lige noget free shit, og så har de betalt nogle penge for at sponsorere. Ja. Så nu er jeg nået det punkt, hvor at folk rent faktisk vil sponsorere det. Ja.
Og det er jo super lækkert, men der har jeg også den der mentalitet, der hedder, det godt være, at det har taget lang tid for mig at komme til, men jeg i det mindste lavede det med ting, jeg kunne lide at lave. For jeg kunne sagtens uploade et eller andet. Altså, jeg kunne sagtens køre min kanal ren og skære Fortnite og Apex, og så få 20.000 subscribers i morgen. Ja. Men det har jeg ikke lyst til, fordi jeg vil ikke have det sjovt, når jeg sidder og spiller det. Og det er det samme med CSGO. Altså, jeg har det sjovt, når jeg sidder og drukker nogle bar, jeg sidder og spiller med nogle kammerater, så det er sjovt nok at spille CSGO, men det er ikke det, min kanal kommer til at bygge på, fordi at så sjovt synes jeg ikke, det er. Men ja, det er jo igen smag og behag. Nå, lige her inden vi slutter, er der noget, du sådan lige vil sige til folk derude, andet end at nu har du lovet, så snart du flytter hjemmefra, så starter du en ny YouTube-kanal? Jeg synes, jeg var fortolket lidt på mine ord. Snakker om, hvor lige går i din mund. Ja, det må man sige. Men nej, altså, ja, lav det, I har lyst til, og lad det tage den tid, det tager, hvis I overvejer at starte en YouTube-kanal, og så ellers bare hygge jer med nogle kammerater. Det er sgu det, der er det fedeste ved det. Det er nemlig det der med, det var også det, vi har siddet og snakket om før, at det er egentlig utroligt, folk har siddet og kigge på vores videoer, fordi at det eneste, vi laver, vi sidder jo sådan set bare har det sjovt, og så optager vi det, mens vi har det sjovt. Præcis, og se nogle af vores GTA-videoer, du har lagt op, hvor vi bare render rundt på et fucking tog og skyder... Legende, eller køre rundt og smadre ind i hinanden. Altså, det er ikke fordi, det er så fedt content, men altså, det er bare fucking grineren for os. Det er bare lige meget, hvornår vi har siddet i en samtale, hvor folk har spurgt, skal vi ikke spille GTA Online? Jo, hvis vi ikke ender på det tog 10 minutter inden, så står vi på det fucking tog. Ja, men det er det. Jeg ved ikke, hvad der er med det tog der. Nej, det er terapeutisk. Ja. Nå, men i hvert fald tusind tak, fordi du gad være med. Jamen, vel tak da. Og... så husk lige at sige til, hvis du laver en YouTube-kanal. Ja, det skal jeg nok. Skal du nok lige få en røv fuld af shoutouts. Yes, glæder mig. Yes, jamen tak for dag. Og selv tak. Ja, vi fortsætter jo nok med at snakke, men til alle de andre derude, så husk at kigge efter, hvis Lasse han smider en ny YouTube-kanal op. Skal jeg nok sige til. Og så husk at hoppe ned i linket, og så tryk på det der sponsor-link, der ligger ned. Det vil være super for både mig og dem. Så yes, vi ses næste gang. Peace. Hej.